siger min farmor der. Hvor er min taske hen, Mathias? Taske? Fuck, man, den har jeg nok glemt. Og du har lige været med i mit program her, det er derfor, vi sidder her jo. Jeg har lige været med i... Og det program i... kan man jo se på et eller andet tidspunkt her, ja, kan jeg løfte, kan man det? Skal jeg sige. Ja, det kan jeg ikke helt svare på. Der var jeg her lige et par uger endnu, før det kom på. Okay. Men hold øje med TV Kronjylland, der kan man se vores oversigt derinde. Ja. Og der var en besked til Jens mor, som jeg er den eneste, der kigger med. Så ja, så det er det, ja. Ja, fedt. Og det er jo ikke bare et halvtimesprogram, det her. Det er jo et helt time. Ja, det er det. Så det gælder om at sætte en kande kaffe over først, og stille en termokande inde på bordet, som man ikke har brug for at gå, for der er ingen pause undervejs. Der er ingen reklamepauser i vores program. Nej, det er det ikke. Man skal bare hænge på. Ja. Fra start til slut. Og vi viser slet ikke Tuborg-reklamen, han snakker om nu, fordi det vidste jo slet ikke, at han var med i en Tuborg-reklame, når han ikke drikker Tuborg. Eller Carlsberg for den sags. Ja, det er rigtigt. Nej, men den lå der faktisk op på, hvor det 200, lidt over 50.000 visninger. Men så er det, der blevet millionær nu, jeg. Nej, det er ikke. Er det ikke, får du ikke per visning? Nej. Er det rigtigt? Nej, det gør man ikke. Det er da snydt. Ja. Ej, så lukker du så alligevel heller ikke. Men det var sjovt at være med. Det var fedt. Det var rigtigt, og det er topprofessionelt. Det var sjovt at lige få hils på Poulsen der også. Ja. Ham har du set mange gange i Tuborg-reklamerne. Har det? Ja, jeg tror det. Jeg nøjes bare med at drikke Tuborg. Jeg ser aldrig reklamerne. Nå, okay. Ja. Ej, de er altså sjove. Det kan jeg godt sige. Dem kan jeg godt. De har også lavet en julekalender. Det er sådan set det. Jeg har set en enkelt app faktisk. Ja. Jeg sad faktisk og tænkte på, at du havde fået råd til halskæden, fordi at du havde medvirket i den Tuborg-reklame. Nå ja, jamen det kunne jeg måske også. Men den er faktisk fra min arbejdskollega og fra min mor og min kone. Nå. Så hvorfor, det passer hvorfor lige fra din arbejdskollega? Jamen det er fordi, de har lavet det indsamlet, for jeg blev 50 jo. Er du skam? Ja. Jamen, det er helt vildt stig. Altså, sig mig, tænker, havde du også et traume der, da du skulle blive fyldt 50? Begyndte du sådan lige at tænke lidt over livet og det ene eller andet? Nej, for jeg er jo ikke 50 indvendigt. Jeg er jo stadigvæk 20 eller sådan noget. Så er det kun mig, der tænkte over det, da jeg blev 50. For satan, 50 år, det er, jo, det er jo mange år. Det er i hvert fald mere end 40. Det er det faktisk, Stig. Ja. Du har fuldstændig ret. Og altså nu prøver vi jo, vi må satse på, at vi bliver 100, ikke? Jo, det vil ikke gøre noget. Nej, det vil ikke gøre noget. Hvis vi har det godt, vil jeg mærke. Hvis ikke vi har det godt, så kan det sgu være det samme. Ja, det er rigtigt. Jeg gider ikke sidde og savle i en eller anden stol, et eller andet sted. Skal mades sig alt muligt andet. Har jeg ingen grund til at blive 100. Det er fuldstændig rigtigt. Men lad os håbe, at vi ved jo ikke noget som helst. Men, det kan være, at hvis vi begge to bliver 100, og din telefon stadig ikke virker til den tid, så kan vi jo lave et opfølgningsindslag til det her. Ja, det kunne vi. Ja. Det kunne vi. Men kan du virkelig slet ikke huske, du har været med i mine vlogs på et andet tidspunkt også? Jamen, nu ringer den her lille slag klokke, fordi du har været med i mit TV-program før, og du har garanteret lavet det i forbindelse med det. Det har jeg. Jeg gjorde det faktisk sidste gang. Hvornår var det, jeg på besøg sidste gang? Er det et par år siden? Eller sådan? Det kan jeg ikke huske. Nej, det kan jeg faktisk heller ikke lige huske det. Men det kan vi selvfølgelig bare tjekke på YouTube. Det kan man egentlig bare gå ind og tjekke. Ja, det kan man gøre, ja. Wow, jeg står sammen med Ung Messias! Hello. Yes! Og Ung Messias, han har jo... En lidt en dårlig oplevelse, fordi du glemte noget på det forkerte tidspunkt, kan man roligt sige. Jeg er lidt en glemsom person af natur, og det kommer mig ikke altid lige til gavne. Så, nej, og du blev lidt upopulær. Ja, det gjorde jeg. Ja. Jeg var på vej, vi skulle på en god familieferie sammen med min far, min storebror og min farmor og farfar, og vi kommer godt afsted. Og vi det var hyggeligt, og det var sjovt. Ja, det var det godt nok. Og så er vi oppe i flyet og skal tage ud, og vi landede godt, og alt var godt, og det tydede jo alt sammen fint. Så jeg står jo der lidt stresset, og vi skal alle sammen ud af flyet, og så lige pludselig så går det lidt stærkt, og vi kommer ud i bussen, og på vej hen til terminalen, hvor vi skal have lidt at spise og sådan noget, og så kommer vi af bussen der, og så siger min farmor der, hvor er min taske hen, Mathias? Fuck, man, den har jeg nok glemt. Og så min far, han løb ud foran bussen og ved at blive kørt ned af den der bus der, og får den heldigvis stoppet, og der har jo ingen taske at se nogen steder. Åh, for det. Og så ringer de jo op til flyet og sådan noget, og så har jeg åbenbart haft glemt den op på flyet. Nej. Og det var allerede ved at blive læsset af, og hun var med at miste bagagen, og så ræser de jo deroppe i en lille golfvogn, og vi får så heldigvis bagagen, men jeg skal godt nok høre for det hele ferien, at nu skal du lige huske ikke at glemme nøglerne, nu skal du lige huske ikke at glemme dig selv, altså så. Hvad så den dag i dag? Kommer det samtidig som sådan stikpiller, hvis I nu... Det er jo familie, man stikker til hinanden hele tiden, og det er en af omtalesemnerne helt vildt, så.
Så den bliver du aldrig fri for? Nej, det bliver jeg nok aldrig fri for. Jeg er altså ham, den glemte som fra nu af, men herregud. Ja, sådan kan det gå. Ja, ja nu kan man faktisk godt mærke, at dagen de bliver lidt længere. Der er længere tid lyst. Og det er jo fedt. Nå mor, hvad er dit forhold sådan til bjørne? Kan du godt lide bjørne? Nej, og have det mindre. Nå, ikke have det mindre. Det må vi passe på, at det ikke sker. Ja. Men det der også er godt ved bjørne, det er, at man kan jo sådan set gøre en bjørnetjeneste til en anden, kan man sige. Ja, jamen det kan man da. Ja. Så det er jo, det kan jo gå til sådan lidt en god ting, kan man sige. Ja, ja. Og bjørne, de kan jo godt være sådan lidt farlige. Ja, hvis man møder dem. De kan også være bange for mennesker. Ja. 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 Okay. Men man skal passe på ikke at møde en bjørn. Yeah. Fordi så kan det jo gå grueligt galt jo. Yeah. Fordi de er jo stærke. Ja. Yeah. Ja, så. Det kan. Nej, for den! Mor, der er jo en bjørn! Og her kan vi så se bibliotekets nyeste mobiltelefon. Og så er det jo den her store skærm i baggrunden, man kan se. Det ser også meget godt ud. Men der er jo rigtig fredeligt her på biblioteket sådan tirsdag aften efter klokken 20. Jeg tror faktisk kun der er mig herinde. Og så er der også et rum derinde, hvor man kan, hvis man skal have et lille møde, eller man skal ja, bare sidde stille og roligt og lave nogle lektier eller et eller andet, hvis man har noget, man skal koncentrere sig om. Ja, så er man mulighed for det. Og de har i hvert fald de helt høje møbler her, kan man sige. Der er i hvert fald godt med ryglæn på. Det var den. Ja.